Så er det første morgen, og vi er ved at repack vores van. Og vi har faktisk militært sovet helvede til. Vi har sovet 4 mennesker herinde. Vi skal hurtigst muligt have fat i telt. Henrik fylder lidt for meget, så han rører ud i teltet. Det er fandme ikke meget, der fyldt mig i nat. Vores køkken her, og Camilla er i gang med at lave havregrød. Hej her. Hej Henrik. Så er vi på vandretur. 60 km på 3 dage. Hvor mange skal vi gå i dag? Ja, skal vi kun gå 32. Nå, men det er jo ikke så galt jo. Nej. Specielt ikke for os, der elsker at gå. Jeg har ondt i mine fødder. Jeg har ondt i mine fødder. Y'all ready for this? Det gør bare så ondt. Jeg har ondt i mine fødder. Det er kraftigt flot det her. Hvad sker der? Film ud af søen. Er noget, du gerne vil sige, Amalie? Det her det har været en fantastisk tur. Det har dannet hele mit liv. Jeg har ikke fortrudt et eneste kilometer, jeg har gået. Det har bare været perfekt. Jeg har overhovedet ikke haft ondt i mine fødder. Du er her i New Zealands flotte natur. Fantastisk flot. Henrik kan køre. Jeg kører. Og jeg kører. Det er ret træt. Vi er lige kommet fra... Hvorfor er du træt, Henrik? Hvad? Kig på vejen! Fordi vi lige har været ude på en 3-dages trekkingtur. På det tændt dengang. Jeg lavede Camilla på lidt gang i noget radio engang. Om kæft. Ja, i overskue. Så er det tid til, at vi skal igennem tunnelen for at komme til Milford Sound. Og som du kan se, så er det faktisk bare et hul i bjerget. Må jeg godt køre ind? Nå. Nu kører du bare efter den bil, der er foran dig. Ja, okay. Skal vi ikke have noget lys på? Hvor fanden er lyset? Ude til venstre. Nu skal du nok lige sætte far 1. Stop, hvad var det? Det ved jeg ikke, men du kører også med ud af vejen, Henrik. Ja. Here's a little song I wrote. Så er der gang i aftensmaden igen. Dog i regnvejr, så vi er krøbet indenfor. Og Jakob og Katrine er ankommet. Hey! Mads og Andreas har joinet os. Jeg joiner gruppen her. Så er der altså bare van train. Siger I til det, piger? Du kan godt sige noget. Nej. Vi hygger. Det hygger. Det er godt. Der er lidt galt med penthouse her. Nu bliver der filmet for alle. Hold op med det her kamera, det ved du. Det her er ligesom en skyder jo. Det er meget bedre end video. Det er en skyder. Hvad skal der for jer musik? Prøv lige at føre op en gang. Før op for musikken. Det er mega snydt det der.
Du ved godt ikke køre, ikke? Oh, it's so sexy, y'all. I don't know where you're going or when you're coming home. I left the keys under the mat to our front door. For one more chance to hold you close. I don't know where you're going. Get your ass back. We both knew this type of life didn't come with instructions, so I'm Vi er ude, hvor der er blevet indspillet Ringenes Herre. Og vi tror det her, at Frodo løber op og ødelægger ringen. Og hvad? Er det Gollum? Ja, tilfældigt. Hvor er vi henne, Amalie? Vi er på Aquadome i Rotorua. Larme, skal ikke gøre det. Okay, almost there. 3, 2, 1, drink! Right. Looking up, there's always sky. Rest your head, I'll take you high. We won't fade into darkness. Won't let you fade into darkness. Why worry now? You'll be For et par dage siden, der camperede vi i Hotwater Beach. Der var vi oppe klokken 3 om natten for at tage ud på stranden, grave et hul og sætte os i det med en kold tuborg. Og det var bare kanon. Det var pissegodt. Det var pissegodt. Meget varmt. 60 grader varmt. 60 grader varmt. Og det kan I se her.